Jeg har så bare muligheden og været heldig for at få muligheden for at rejse udlandet og få oplevet et nyt land og kultur og møde nye mennesker. Og det, jeg synes, det er fedt, og jeg tror, det er godt en gang imellem at komme lidt på dyb vand og prøve at stå på egen ben og opleve verden på egen hånd. Og så det er ikke altid, man måske har en ven med. Der er nogen, der har brug for at se sin mor og far eller snakke med dem hver dag. Eller ja, være tæt på familien, hver gang de har muligheden for det. Jeg prøver også bare at nyde og prøve at leve livet i udlandet. Og så når jeg kommer hjem, så snakker om, hvad jeg oplever. Mine forældre, de er også gode til at komme og se kampe, landskampe eller Final Four var de til. Og det er også nogle ting, der gør det sjovt. Så hvis man ikke lige ser dem i hverdagen, så kommer de til kamp, og så kan man lige hurtigt få snakket lidt. Og sådan. Det kan også være, du kommer til et hold, der bare er bedre end dig. Og så lærer du, hvordan de træner, og hvordan du måske skal træne for at nå op på det niveau, som de har. Jeg har jo lært en hel del, også på nogle af de ting, jeg skal blive bedre til, og hvordan man også kan træne, og hvordan man kan træne anderledes, end hvad man gør i Danmark. Jeg har valgt at sige 100% fokus på håndbold, fordi jeg føler, at den her chance, jeg har fået, den skal jeg ikke... Jeg skal ikke, når den er færdig, så skal jeg ikke gå derfra og så sige, at jeg gav det kun 80%.